af sengen, alle går i panik. Vi vender sengen, råber kom her har vi. Herman er en lille ballademager, yeah. Lille Herman, tror du er noget? Du tror du kan slippe væk? Det kan du ikke. Herman har sgu brækket benet. Herman har sgu brækket benet. Kom igen min lille ven. Kom igen min lille ven. Tag en tur til Korea uden Herman. Kun er død, ja vi køber ingen gulerodsstænger til ham mere. Herman throw it back. Ups, du er død. Vi overlevede heldigvis den tid. Det gjorde du dog ikke, men det går sgu nok. Han ruller ned af sengen, alle går i panik. Vi vender sengen, råber kom her har vi.